Hej kære mennesker, det er valgdag, som alle ved. Og jeg har tænkt noget omkring alt det her med at vælge. Og det her er ikke en video om politik. Det er en video, som jeg laver, fordi jeg kom til at tænke på, at da jeg lå i min seng for et par år siden i 10 måneder, som følge af et stressanfald, eller stressoverbelastning, der var det ikke at kunne vælge. Det var faktisk det, der var det værste. Dengang der stod valget mellem, skal jeg gå ud og lave en riskiks i køkkenet, eller skal jeg gå på toilettet? Det var så langt, så lav energi, så lidt energi jeg havde. Og det begrænsede jo valgene. Og det, som man gør, når man putter folk i fængsel, det er jo i virkeligheden også, at man fratager dem deres frihed til at vælge i meget høj grad. Nu har jeg ikke været i fængsel, men jeg tænker, det er det, der sker. Og når jeg bliver virkelig, virkelig træt af tilværelsen, som sker for mig indimellem, som jeg tænker også sker for jer, heldigvis ikke så ofte, men det sker der, så minder jeg mig selv om, at jeg har flere ting at vælge imellem nu, end jeg havde tidligere. Og det er også noget af det, som er fedt ved at blive voksen, det er, at så kan man vælge på en helt anden måde, end man kunne, da man var barn. Og det glæder jeg mig faktisk altid til, da jeg var barn. Det var det der med, at når jeg bliver voksen, så bliver jeg fri, så kan jeg vælge, hvad jeg vil. Og de fleste, der har været i live en lille smule længere tid, de ved, at det der også er ved valg og ved tilværelsen, det er, at det at vælge er jo bestemmende for, hvilken retning man bevæger sig i. Og den retning, man bevæger sig i, den er jo bestemmende for ens livsoplevelser, og livsoplevelserne er bestemmende for ens kvalitet af livet. Og jeg har faktisk tænkt så meget over det her med valg, at jeg har skrevet noget ned. Så nu vil jeg lige prøve at holde mig til nogle points her. I min omgangskreds, der har vi et meget godt udgangspunkt, synes jeg egentlig. Og det er, at vi har en aftale om, at bare fordi man siger noget, er ikke det samme som, at man skal efterkomme det. Det vil sige, at i min omgangskreds, der kan man godt sige, jeg vil, eller jeg vil ikke, og så er der ikke nogen, der kommer efter en og siger, du sagde, at du ville, eller du sagde, at det ville du aldrig mere. Fordi det, vi har opdaget, det er, og det er med mine tætteste veninder og jeg, det er, at nogle gange, så har man brug for at indrømme over for sig selv, at der er noget, der ikke virker. Men tiden er ikke til at handle på det. Og den måde at være i verden på, den startede faktisk for mange, mange år siden, da jeg havde en veninde, som kom til den erkendelse, at den mand, hun var gift og havde børn med, var ikke ham, hun skulle blive gammel med. Og der kan jeg kan tydeligt huske telefonsamtalen, og der kan jeg huske, at jeg sagde til hende, jamen det er fint, men du behøver ikke handle på det nu. Og så mange år senere er de blevet skilt, og i bedste fred og fordragelighed. Og det synes jeg er et glimrende eksempel på, at nogle gange kan man mærke, at der skal træffes et valg, og det er ikke nu. Og jeg har bemærket, i hvert fald for mit eget vedkommende, at der kan ligge før vi ligesom, kan man sige, lavede den her aftale, stiltiende aftale i min omgangskreds, der kunne jeg godt nogle gange være bekymret for at træffe jeg tror egentlig, det der er sådan der, jeg kunne være bekymret for at indse noget, fordi jeg havde en tanke om, at hvis jeg indså noget, så skulle jeg også handle på det. Og jeg er fuldstændig med på, at der er også situationer, hvor det er virkelig gavnligt og nødvendigt måske oven i købet, at når man får en indsigt, så må man handle på den, mere eller mindre omgående. Men der er altså også det modsatte, og sådan er det jo ofte i tilværelsen. Både det ene og det modsatte af det ene gælder. At der er tidspunkter, hvor man må, eller indser noget, og også ved, det er simpelthen ikke endnu. Og der er jo et dansk udtryk, der hedder, at en beslutning skal modnes, og det synes jeg er et godt udtryk. Jeg synes, det er meget fint at huske på, at beslutninger modnes. Så har jeg tænkt lidt over det her med, hvordan man kan gøre det lettere at træffe beslutninger. Og nu indledte jeg det her med at fortælle om, hvordan jeg, da jeg var hårdest angrebet af det her stresskollaps, ikke havde det store beslutningsspænd. Og det, som gik op for mig, det er, at valg kræver energi. Og jeg havde engang en samtale med en veninde, og hun spiser altid det samme til morgenmad. Fordi hun sagde til mig, jamen så behøver jeg ikke beslutte mig for, hvad jeg skal spise. Og jeg tænkte, gud, det var da egentlig meget godt fedt. Og jeg skruede anderledes sammen. Jeg er meget lystbetonet, så jeg kan være sådan, har jeg lyst til det ene, eller har jeg lyst til det andet, eller har jeg lyst til det tredje. Og det er sjovt,
at være sådan. Jeg kan godt lide den del af mig selv, der er meget sådan, altså skal man sige sådan åben på den måde, men jeg kan simpelthen også godt se ideen i, at der er nogle ting, der bare er på plads, fordi så kan man ikke bruge kapacitet på at vælge. Og ja, det synes jeg bare er en meget god ting at huske på, at det kan være gavnligt, at der er nogle ting, man ikke skal vælge. De er bare sådan. Og så skal man selvfølgelig også have i baghovedet liggende, at nogle gange skal man måske lige gå sine faste beslutninger igennem, og så lige tjekke, om de stadigvæk er relevante, og om de stadigvæk giver mening. Men jeg synes, det er godt at huske på, at jo færre ting, man skal forholde sig til, så frigiver det noget energi til netop måske at træffe nogle lidt større valg. Og med de større valg, som vi jo alle sammen stilles for i tilværelsen, hvad gør man så? Hvordan ved man, når man vælger rigtigt? Det ved jeg simpelthen ikke. Men jeg kan mærke, at noget af det, som har hjulpet mig, det er at snakke med fortrolige mennesker om hvordan det vil være, hvordan det vil være at vælge det. Og I ved, så kan man snakke sammen og sige, hvis du nu valgte sådan og sådan, hvad så, og så prøv at snakke det igennem. Og nogle gange, så kan man faktisk mærke, at hvis man får lov til at løbe ud af en line, og tale med nogen om det, eller føle, eller tænke, eller med sig selv, hvordan man nu virker, at så kan man godt tænke, okay, nej, det er jeg ikke interesseret i at komme ud i. Og der kan faktisk ligge noget enormt befriende i at give sig selv lov til mentalt og følelsesmæssigt at prøve at vælge noget, uden at handle på det, og så se, hvordan det mærkes. Og det var det, man givet ud. Jo, og så er det simpelthen også et spørgsmål om, at nogle gange, så må man træffe et valg, og så må man gøre den beslutning rigtigt. Fordi hvis man træffer et valg, hvis man går til højre for eksempel, så vil der jo åbne sig nogle flere veje. Når man er gået 10 meter til højre, så kan man også pludselig gå 5 meter til venstre og gå skråt. Altså hvis I står og mener, at prøv at få sig selv lidt fra absolutter. Fordi der er selvfølgelig nogle absolutter i tilværelsen, men der er også meget, der ikke er absolutter, men som man får gjort til absolutter i sit hoved. Og derfor må man prøve at huske sig selv på, at man kan navigere undervejs. Og det kræver også energi at navigere undervejs. Og det er faktisk noget, jeg er kommet tilbage til, når jeg har tænkt over det her med valg. Det er energi, at have energi til at vælge. En sidste ting omkring energi, det er, to sidste ting. Den sidste er, at man også ofte hører folk sige, at jeg har jo ikke noget valg. Og de fleste gange, hvor jeg har sagt det til mig selv, at jeg har jo ikke noget valg, eller hvor jeg har hørt nogen sige det, der er der et valg. Men konsekvensen er bare en, man virkelig ikke er interesseret i. Men at man ikke bryder sig om konsekvensen af et valg, det er ikke det samme som, at der ikke er et valg. Og det er så vigtigt at huske. Og konsekvenser af valg er jo også i høj grad noget, der kræver energi. Og ofte nogle gange støtte og perspektiv at håndtere. Og den sidste ting, det var noget, jeg indså, da jeg i starten af 20'erne arbejdede som frivillig i et belastet boligområde. Og der gik det op for mig, at mange af de børn, der boede i det belastede boligområde, de havde faktisk ikke et reelt valg for at vælge anderledes end deres forældre. Fordi det eneste, de var eksponeret for, det var den livsstil, der var omkring dem. Og det tog nogle år før det virkelig gik op for mig, hvor vigtigt det er at blive eksponeret for forskellige måder at være i verden på, således at man kan vælge. Og som barn, der er man jo i høj grad afhængig af, at forældre eksponerer en for forskellige måder at være i verden på. Men lige så snart man er nået over 15 eller 16 år, så vil jeg mene, at man i høj grad selv, i hvert fald hvis man, måske er der også noget med temperamentsbestemt i virkeligheden, men at man i virkeligheden kan søge ud af og kigge på nogle andre måder at være i verden på. Og uanset hvor gammel man bliver, jeg kan i hvert fald se fra min egen mor, hun er faktisk ret god til at kigge rundt omkring og se nogle andre måder at være i verden på, og derfor træffe nogle andre valg for sig selv. Men det kræver energi igen. At løfte blikket og kigge rundt og finde nogle andre måder, hvorpå man kan være i verden. Tak fordi I så med, kære mennesker. Ha' en rigtig god valgdag.